så er det ved at være rigtig efterår. Det er lidt koldt, og det er stadig efterårsferie, så man har måske tid til at lave de her gode, dybe simmerretter, som man kan få så meget smag ud af, i og med at det får lov til at hygge sig. Og noget af det bedste, jeg ved, det er grisekæber. De her retter her. Det bliver så fantastisk. Danske, ferske grisekæber. Det har været frosen eller noget. Vi pusser dem gerne af til jer, så de er lige til at gå til. Der kan sidde lidt benkød her på bagsiden, det fjerner vi. Så en lille tynd hinde her på toppen, den skal ikke væk, fordi så kan de godt falde sådan helt fra hinanden. Det vil vi ikke have. Den skal man endelig lade sidde. Jeg plejer at bruge lidt mørk øl, vand på. Man skal sørge for at bruge kødet rigtig godt af først. Også gerne sine grøntsager, især løgn også, få det karamelliseret. På med sin hvede, og så skal det hygge sig. Gerne 2 timer i hvert fald. Så bliver det sådan en helt fantastisk, fuldstændig dejlig mørret. Og kartoffelmos er altid godt til. Så kan man lige til sidst afrunde med lidt honning eller lidt æblemos i, fordi det giver den her sødme her til afrunde retten. Det er altså virkelig, virkelig godt. Yes, vi har masser af det, så kom ned til os, og så ordner vi dem gerne til os, så det er lige til at gå til. Ellers så rigtig god weekend derude. Hej!